Den berømte arkitekt Bjarke Ingels kom flyvende i helikopter til indvielse af Mars Camp ved Skærbæk. Bjarke Ingels Group står bag Mars-tårnet på 25 meter, som allerede har haft 17.000 gæster. Bjarke Ingels står bag flere byggerier i Aarhus. Er det første gang, du har set den? Nå, ja, det må jeg sige. Det må jeg sige. Hvordan ser den ud fra luften? Jamen altså, man kan se den meget, meget langt fra. Det er jo smedens rustne skrue, der står. det ser ret imponerende ud, fordi altså, man kunne virkelig se det altså, hele vejen fra Mandø. En af investorerne, Jørgen Hansen, er ikke i tvivl. Bjarke Ingels Mars-tårn vil betyde flere turister. Vi må sige, at den reklame, vi har fundet rundt i verden, det er helt vildt. Det er fra Thailand, Indien, Australien, USA, alle steder i verden. Og så sent som for 14 dage siden, der var det blandt top 10 udsigtspunkter eller udsigtstårne i verden, så tænkte man, det er jo helt vildt, det er jo bare Skærbæk, ikke? Men det er det måske ikke for alle, men det er helt vildt, så jeg er rigtig stolt af det, og jeg ved, alle investorer, vi har også snakket om, var I fortrudt de der penge, vi har smidt i? Nej, ikke en krone. Borgmester Henrik Frandsen er glad for, at Skærbæk nu bliver berømt. Jeg tager i hvert fald ikke munden for fuld, hvis jeg siger, at Skærbæk og Tønder Kommune, det har med Mars Tower fået et vartegn og et byggeri, som kommer til at trække besøgende til, ikke bare nu, men også i fremtiden, og besøgende til fra hele verden. Mars Camp er ikke kun et tårn. Det er oplevelser i en fantastisk natur. Et sted, hvor vi kan kombinere den her helhedsoplevelse, i og med, at vi både har en fin restaurant, som vi står i, yeah. Og vi har café herude. Vi har ishuset nede i enden. Oven i det, så har vi glamping-telte i et lille område herhenne, som er sådan nogle luksus-glamping-telte, 24 kvadratmeter og 3 meter til loftet. Så det føles som en lille lejlighed bare ude i naturen. Faktisk et hotelværelse ude i naturen. Derudover så har vi 126 autocamperpladser nede ved en smuk sø hernede, hvor der er en ø inde midt i. Og plus at helt ned bagved har vi lavet et afsnit til, som hundeskov til hundeindhegnet, så alle gæster, der er deres hunde med, de kan få lov til at bruge den. Så er det et natursted. Så når du er derhen, så er det naturen, der ligesom vi inviterer ind. Så det er fuglefløjt, og det er hyggelige omgivelser, og det er en sø, hvor der er broer over og lys i vandet, når det bliver aften. Vi er jo i UNESCO-området. Vi er jo Nationalpark Vadehavet. Og det der med at kunne vise det, og vise, hvad er det for et område, vi faktisk bor i, som mange jo valgfarter har til for at se. Men at kunne gøre det op for luften, i stedet for, at man kun kunne se det ude for det flade landskab. Og det er faktisk det, de har fået formået at få med i det her, på det her sted her. Vi vil gerne være Danmarks bedste autocamperplads. Og man behøver ikke at betale, eller skal overnat, eller skal være i restauranten eller noget. Man må gerne bare komme på besøg. 3, 2, 1, klip!